Velkommen til det bæredygtige juleværksted. Vi laver bæredygtig julepynt, og pigerne lige har været ude og samle en masse ting fra naturen og skrald og hvad vi ellers har kunne finde. For eksempel så skal de lave sådan nogle, hvis I kigger lige op til tavler, ja, kranse, dørkranse til at hænge ud for, som vi skal sælge til julemarkedet. Så har jeg vist nogle billeder på, hvad man kunne samle ind af skrald, og for eksempel kunne man købe en stjerne ud af en gammel konservesdåse, som man kunne bruge på sin julekrans for eksempel. Så det er sådan det, vi skal lave her i det bæredygtige juleværksted. Well, I'm moving down that line, and it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away. Så plejer jeg jo gerne at mixe det lidt. For eksempel tage lidt, hvis du tager lidt græn og lidt af de her blade. Det giver touch. It's gonna take some time, but I'll get there. Top to toe in tailbacks. Når jeg siger julepynt, hvad tænker du så? Jeg tænker julehjerter og krammerhus og nisser og engle og girlander. Jeg tænker girlander og ja, julehjerter. Er det sådan, du altid har tænkt, at Det er det bestemt ikke, nej. Men nu er jeg simpelthen fået en åbenbaring, som siger mig, at hvad fanden? Jeg vil måske sige, at jeg har sagt goddag til en blanding af alt muligt. En blanding, fordi der skal også være noget af det gamle, ikke? I'm driving home for Christmas. Driving home for Christmas with 1,000 memories. I take a look at the driver next to me. He's just the same. Just the same.